Den kongelige familie har sagt et allersidste farvel til prins Henrik. Det skete meget smukt og lige efter prinsens ønske ombord på Dannebrog, hvor familien var samlet. Og i Billedbladet i denne uge får I hele den rørende historie. Og så er det også Billedbladet, I skal have fat i, hvis I vil have Danmarks største og flotteste dækning af Vild med Dans. Alle nyhederne, kjolerne og selvfølgelig alt det, I ikke så på tv. Vi giver jer hele den store pakke, masser af læsestof, underholdning og et kæmpe tv-blad. Rigtig god læselyst og god fornøjelse med det hele fra Billedbladet, Danmarks royale ugeblad. Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.